Speed alive. Nice. Nu. Startsted fra Glider Kilo India. Vil I være sød at sende nogle biler op til klubhuset? Hey, man kan allerede se hele rødet der. Ja, det... Hvordan går det? Det går fint. Okay, ja. Ellers må du sige til. Ja, jeg skal nok sige til. Der har vi Helsingborg. Ja. Jeg hører Gernas derovre, ikke? Så, ja, lige præcis. Ja. Going back to Germany. Der er sådan en asfalteret bane dernede. Ja, det er det. Gørles Radio, Piper, Oscar Hotel Delta er 5 mil nordøst for pladsen og vil lande på Frejerslev bane 21. Ja, Pony, så må du godt have det så til Sådan. Og jeg må godt lige poppe døren op. Vi kan Charlie 25 komme.